bag ringen står fem hardcore thai-bokser, der alle påstår, at de er professionelle fighter. Problemet er bare, at fire af dem, de lyver. Det er op til Maxi fra Ultraserien Alt er tilladt. Og call deres bullshit og spot, hvem der er den ægte fighter. Er du klar til det? Selvfølgelig er det. Ja, let's go. Der er ekstra meget på spil for Maxi, for herude der sidder jeg nemlig med stjernen fra Alt er tilladt, nemlig dig, Luca, ja, som er nordisk mester i thai-boksning. Så vi kommer 100% til at finde ud af, hvem den professionelle fighter er. Og hvor meget ved Maxi egentlig om thai-boksning? Ikke en skid. Fighter, gør klar til at gå i ringen. Vi starter med brun. Hun er ikke fighter. Blå i ringen. Han kan godt være fighter. Ja, han booker sig dommeren. Det plejer man også at gøre. Hvid i ringen. Det er heller ikke ham. Du mener heller ikke hvid? Nej, det er det ikke. Kan vi få grøn i ringen? Vi ligner en fighter. Og til sidst, grå i ringen. Hun kunne også godt være fighter. Åh, hun smiler. Okay, det kan jeg også godt lide. Maxi, vi skal have dem til at bokse lidt, så vi kan finde ud af, hvem der er den ægte fighter. Er der en af dem, du sådan gerne lige vil se træde frem og sådan lige give et par boks i luften? Jeg ved. Hvid, kan du træde et skridt frem og så lave en kombi? Han er ikke thai-bokser. Det er stensikkert. Det er stensikkert. Det var godt. Det var godt? Meget godt. Hvis han er den pro fighter, så er han virkelig god til at lave skuespil, fordi det var ikke særlig godt. Troen, lad os se en kombi. Okay. Hun er i hvert fald heller ikke thai-bokser. Det er stensikkert. Professional fighter. Ja, der var et uppercut der. Han kunne godt ligne en, der var god, men lad som om han ikke var. Altså, han er sus. Ja, præcis. Han er sus, ikke? Jeg føler faktisk godt, det er ham. Føler du det ham? Okay, vi skal ikke gætte endnu. Ja. Hvorfor blev du professional fighter? Fordi jeg godt kunne lide det. Kold. Ja. Det er kold team. Det gjorde jeg, fordi jeg godt vil se, hvad jeg er lavet af, og jeg elsker at slå og spare kort. Min far har trænet hele sit liv, så han satte mig ind i det i en tidlig alder. Jeg elsker at vinde, der er ikke så meget mere til det. Det er et godt svar. Okay, den lyder meget godt. Det kan godt være grøn. Hvem er mine favoritter lige nu? Der er fem. Det er grøn. Grå. Grå og grøn. Hvis der er noget fighter, de gør tit, så er det jo at tage deres handsker af og på. Så nu skal vi holde øje med, ligner de nogen, der tager deres handsker af og på flere gange om ugen til træning og til kamp? Ja, det er altså, det han har i hvert fald prøvet nogle gange, tror jeg. Han har pink knuckles. Jeg gætter på, han har sikkert kæmpe mod nogen før, ja. Mm, hvorfor? Altså, har jeg ikke også pink knuckles? Nej, du har ikke. Okay. Farlig. Altså, du burde godt kunne sådan tage den med hånden, ikke? Jeg føler, det er meget... Hun virker meget selvsikker. Meget aggressiv. De ser også lidt sure ud, altså. Er det ikke det? Sammen, og så viser han lige hans arm. Hvis vi lige har en top 2 igen, har det ændret sig? Nej. Han er på grå og grøn lige nu. Er du på det samme hold som Maxi? Nej, jeg siger blå og grøn. Hvad er den værste skade, du har haft? Det var min ribben. Det blev brækket. Jeg har fået slået mine fortænder ud. Du kan se farvehårskallen, de er falske. Det tror jeg sgu ikke på. Det tror du ikke på? Nej, du kan bullshit. Man er tandbeskytter. Det er for 2 år siden kom op i kamp med min modstander. Han slog mig i mit baglov rigtig hårdt. At jeg så skulle på sygehuset og... Slog dig i dit baglov simpelthen? Jeg er fuld af lort. Ej, det... det tog noget tid, før at jeg ligesom kunne komme op på benene igen. Men jeg klarede den, og jeg er så glad for at være tilbage på ringen. Ja, jeg tror ikke. Det er ikke ham. Vil du have ikke mere snak? Nu skal vi se dem i action. Fordi når man bokser, så skal man have hurtige fødder. Hun kan godt finde ud af at sige i hvert fald. Jeg tror, altså, hvis hun ikke er professional, så går hun til thai-boksen. Oi. Okay. Ja, han kan også finde ud af at sige. Ej, han brød lige dobbelt der. Det kunne også ske for dig, jo. Jo, men det kan ske for alle. Nu skal vi nemlig se dem i action med en rigtig thai-bokser-træner. Og det er altså sidste chance for at se, hvad de kan, inden du skal gætte, hvem du tror er den ægte fighter. Og inden vi skal til den næste runde, så skal I huske, at I kan se Alt er tilladt inde på DRTV, hvor du er hovedrollen. Ja. Yeah.
Maxi, vi har fundet vores tre favoritter lige nu. Kan du lige sige, hvad farve det er? Grøn. Ja. Rå. Yes. Og blå. Jeg vil faktisk sige mest grå og grøn nu, faktisk. Okay, så vi er væk fra blå igen. Det ligner rigtigt. Ja, det ligner rigtigt. Det rigtigt. Nej, han er ikke professionel. Han kan ikke finde at sparke. Han er god nok slag, men han kan ikke finde at sparke. Jeg håber, du gør dig nogle tanker nu, for vi skal gætte bagefter. Ui, den er svær. Det følte jeg ikke var ret godt. Fordi hvis han siger, at hans far har lavet det, ikke? Ja, så burde den jo være ret god, jo, ikke? Bro, what? Jeg tror faktisk, at jeg ser grå nu. Okay, jeg synes ikke, det gjorde det nemmere, det her. Jeg synes du? Nej. Maxi, du har haft en masse muligheder for at stille spørgsmål. Se dem i action. Men nu er vi kommet til afslutningen, hvor vi skal se, hvem der er den rigtige fighter. Maxi, hvem tror du ikke, det er? Brun. Mit navn er Helen, og jeg arbejder på DR P3. Jeg er faktisk Marias kollega, og jeg er ikke fighter. Okay. Blå. Okay, kunne godt bare gå til boxing eller sådan noget. Mm. Jeg hedder Niki, og jeg er kok. Så han er ikke fighter. Flot. Ja, han laver mad til hver dag. Ved. Mit navn er Navid, og jeg er ikke fighter. Han er ikke fighter. Woo! Du har gættet rigtigt på 3 ud af 5. Nu er spørgsmålet bare, om du gætter rigtigt på den sidste. Du skal sige, hvem du tror, det er. Så god. Så hvis det ikke er god, så er det top. Bro. Jeg er professionel fighter. Er du sikker på, at det er Grå, der ikke er den ægte fighter? Ja. Okay, klar. Så se. Jeg hedder Sasha Stork, og jeg er professionel fighter. Ja, det er svært, Maxi. Så giver du det rigtigt. Du gør det fucking rigtigt, mand. Tillykke. Ja. Så kan du lige vinke derude og sige, det var godt, men ikke godt nok.